Nå, nu skal vi hylde nominering til årets Simba-pris. Årets virale hit. Årets virale hit går til den danske content creators profil, som i de sidste år har skabt det bedste og mest ifølge værktøj på de sociale medier, som er beset af del af mange. Det ved jeg sgu ikke. Årets sjoveste content creator. Prisen årets sjoveste content creator går til den danske content creator, der med sit indhold på de sociale medier har underholdt og fået os til at grine allermest de seneste år. Hvem er det? Hvem er det? Det ved jeg sgu heller ikke. Årets food, det ved jeg sgu heller ikke. Jeg følger ikke så meget med det der årets food. Årets partner-influencer. Det er helt Amanda og Christian. Jeg skal bare lige... Amanda og Christian. Det bliver helt klart de to. Årets iværksætter. Det er helt klart IQ Miller. Årets beautiful content. Det ved jeg sgu ikke. Årets gennemførte indhold. Det er helt klart Nikki Topgaard. Nikki Topgaard. Årets brug af stemme. Prisen årets brug af stemme går til den danske content creator, som det sidste år har formået at bruge sin stemme på de sociale medier bedst muligt til gavn for andre og eller til gode formål. Helt klart Jax. Helt klart Jax startede med sin helt klart Jax startede med sin indsamling til Psykiatrifonden. Årets gamer. Prisen årets gamer går til den seneste års dygtige og mest populære danske content creator, som har underholdt og draget sit publikum på de sociale medier med gaming-indhold. Jamen, hvem har vi som en laver gaming-indhold den dag i dag? Det bliver sgu Jesus, jeg stemmer på. Der var jeg der ikke særlig længe. Du opfører dig også som en kild. Ja, ja. Jesus. Okay. Jeg hedder Wulf. Jeg lytter ikke efter, hvad der bliver sagt. Og så bliver jeg ked af det, når tingene ikke er, som jeg tror, det er. Fordi jeg kører efter. Womp womp. Det er sgu også Jesus. Ja, ja. Det er godt med dig, Wulf. Det er godt med dig. YouTuber. Vi skal lige op og have en ny vest. Guldborg. Jeg må godt. Jeg håber, det er sådan, man staver til hans navn. Jeg ved, hvorfor du ikke var der så længe. Jeg har godt spørgsmål. Guldborg. Generelt var jeg ikke på det, så sådan synderligt. Nu har jeg kraftedeme glemt det med London, det her. Generelt var jeg ikke på serveren synderligt længe. Nominer. Årets Instagrammer, det ved jeg ikke, jeg bruger ikke Instagram. Årets TikToker, det ved jeg ikke, jeg bruger heller ikke så meget TikTok. Årets Twitch streamer. Det må fandme også være Jesus. Jo. Det er en af fordelene. Hvis man er akavet at snakke med, så må man godt mobbe folk. Det er sådan reglen er. Jesus, der VS. Årets content creator. Og jeg mindes, at prisen der har været en akavet samtale på et eller andet tidspunkt. Og største Simba-pris. Prisen går til den danske content creator, som det seneste år har været med mest kreativ. Helt klart Nikki Topgaard. Nikki Top. Nikki Topgaard. Stem.